Så de der inde i sådan et klasselokale med sure sokker og folk, der snorker og kommer hjem på alverdens tidspunkter på døgnet, mere eller mindre. Historien går tilbage til Svendborg i 1994, hvor vi havde en række hold med, og lige siden det fantastiske stævne, der var der, jamen så har folk bakket op, og så er det ligesom blevet en tradition. Det giver det fedeste sammenhold, og vi plejer at være rigtig gode til de helt unge med. Det vil sige, at de er 16-17 år, og så har vi jo alderspræsidenterne, som er knap 50, ikke? Og det giver bare et super fedt miljø, når man er i det spil. Slippe William første gang i stedet for. Fællesskabet er det med, at man måske lige er lidt for mange i et klasselokale, der skal sove sammen, og nogle af dem kunne være ens fædre, men sover side om side, og det er sgu skide sjovt. Esbjerg. Jeg var lige færdig med 2G gymnasiet der, så det var jo sådan lige i den tid, hvor at man ikke havde nogen penge på lommen, og det var fest og farver, og alle var glade og kunne være i byen hele natten og så spille fodbold næste dag, uden det gjorde noget. Der er den der med at komme hjem fra byen rigtig sent, faktisk hvor der er lyst om morgenen, og så tage på, stå der på, og så i bussen, og så er jeg afsted igen. Det er det, jeg ikke kan huske fra det første landstævne i 98, jeg var med til. Jeg hørte også bare historien, så tænkte jeg skal ikke gå glip af. Og nu har vi fået alle de unge også med, at de har da købt billet, mange af dem. De skal heller ikke gå glip af det, når de hører historien. Det er jo stadig det, vi snakker om, selvom det nu er det jo så 3 år siden. Det er jo meget nemt at kende hinanden, når man går i byen bagefter, ikke? Og hvis ikke altid har lige været i områdsrum, så er det meget nemt at kende hinanden i stævnecentrum, og det plejer at... Jamen nu er der lige blevet lagt op inde på vores gruppe, der er på Facebook med tilmeldinger. Og så er det jo egentlig åbent for alle. Der kommer også flere, der har spillet herude, som er stoppet, men stadigvæk kommer med. Fordi de synes, fællesskabet er sjovt. Bare følg Mathias. Stærk Mathias. Det er jo turen i bussen, man kan huske, ikke? Vi plejer at have en på hold, der står for underholdning, og der simpelthen laver et lille hæfte med gode sange, som vi plejer at underholde diverse med. Nogle gange der går det lidt mere op i at have det sjovt, end at spille fodbold i hvert fald. Jamen, vi har jo altid øgenavn på en egen nummer. Det er bare at komme afsted, og når man først kommer afsted, så bliver man helt 100% sikker bit af det, og så er de en del af det større fællesskab. I 25 der står vi i rekorden en gang til, fordi folk de allerede melder sig til, ikke? Allerede her i midten af oktober. Ikke? Det er bare fedt, vi glæder os til, at vi skal afsted igen 25.